hej folkens! I dag vi skal spille lidt videre på Emil og Gustav på eventyr. Og vi havner jo nede i den her cave. Ligesom sidst, hvor vi sluttede af. Ja, og vi har glædet os. Ja, sindssygt meget. Det er blevet fredag igen. Og Gustav, han skal desværre ikke sove hos mig igen i dag. Ja, så ja. Skal du forresten have noget mad? Nu? Ja. Nå, Det er ved flækkes. det var også mig, der havde skaffet maden. Det kan du sagtens sige. Det var mig, der fik træet. Jeg tror det med mit sværd. Men skal vi se, hvad der er nede i caven, eller? Ja, Og vi skal lige have ovnen. Og har du taget ovnen? jeg har kul. Har du været fakler? Nej, for jeg skal bruge noget træ. Jeg har ikke nok. Hvor fanden har vi stillet? Crafting nu. Jeg har det. Nå. Må jeg gerne låne det træ? Mit træ? Mhm. Gå lige lidt frem. Jeg har det. Og så skulle jeg lave fakler. Det må nok. Der er heller ikke mere træ. 12. Måske kunne du bare lave nogle flere pinde. Ja. Ja, vi starter bare med 12. Det kan godt være, at den stopper lige her. Det gjorde den så også. Nej, det gjorde den ikke. Eller gjorde. Jeg lige op og kigger. Jo, det gjorde. Så prøver vi den anden vej. Jamen, der har jeg været noget. Ej, har du? Ja, jeg har været dernede. Det var det, jeg fandt iron nu. Der er helt vildt meget iron på siderne. Vi ses. Ja. Jeg graver mig ned igen, G. Jeg kommer tilbage til dig. Du behøver ikke at være bange. Nej, men det er jeg heller ikke. Okay, godt. Der er altså en cave. Er der? Prøv at se. Nå. Det er cool. Se, det går lidt ind. Wow, der er vildt meget her. Iron. Jeg vælter mig i iron. Muahaha. Jeg er rig. Det er rigtigt nok, jeg er rig. Det var virkelig en særlig fed cave. Jeg tror, vi skal op igen. Nej. Skal vi ikke gå ned i caven? Nej, det er rigtigt. Eller hen. Ja. Det her, det er jo også en cave. Sæt fakkel. Nej. Det ligner den. Der er jern. Flytter. Skrider. Hey. Der er også kul. Tager du det? Mhm. Ja, vi skal i gang med dagens spørgsmål. Og til din tur i dag. Ja, jeg skal lige finde på et. Hey. Fuck, laver du, mand? Du hopper lige ned foran mig. Nej, du graver dig ned for mig. Okay. Jeg skal lige finde på et. Hvad er din tur? Ja, det er rigtigt. Må jeg låne din bøf? Jeg er sulten. Det er snart nat. Nej, morgen. Ja. På server. Eller er det nat? Yes. Det er nat. Ej, har jeg også en? Hvor meget? Jeg har ikke mere ud tilbage. Vi er nødt til at op. Vi er nødt til at op. Ja, vi skal drage. Jeg prøver at få noget mad. Ja. Wow, nu er der mørkt. Hvilket level er du i? Hvad tror du? Jeg ved ikke. Jeg er level 6. Jeg er level 1. Nå. Okay, det bliver svært at finde dagens spørgsmål.
Det er stadig din tur. Ja, jeg ved det. Du kan måske sige det til sidst. Eller når du har lyst. Ja, det tror jeg faktisk er en god idé. 5 minutter. Ja. Skal vi begynde at drage dig op af? Hey G, jeg har en god idé. Gå ud af gamet. Hvorfor? Fordi se, så bliver det lige morgen. Det er da smidt. Se, nu er det morgen. Og så kommer du bare ind igen. Sådan er vi nødt til. Det er ikke snyd. Man kan jo gøre det. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Det har lød os gøre det. Så det er ikke snyd. Ej, nu har jeg faktisk et godt dagens spørgsmål. Ja. Synes I for eksempel sådan noget som at gøre det, som Emil lige gjorde, eller vi lige gjorde, synes I, at sådan noget er snyd? For eksempel som, hvis man for eksempel på tablet, så kan man, eller iPad selvfølgelig, så kan man jo, så kan man lave et kreativt game, og så bare sætte en masse og gøre det til survival. Synes I sådan nogle ting, der er snyd, eller tænker I sådan ligesom os, man kan jo gøre det? Så de er, man hacker jo, hvis man snyder. Så hacker man. Det er vores dagens spørgsmål. Eller mit dagens spørgsmål. Og hvis I har set etteren, så ved I jo, at vi ikke rigtig ved, hvor vi skal bo henne, og sådan lidt. Og vi ved ikke rigtig, Hvad fanden vi skal stille op med livet? Ej, det ved vi. Hvad? Hvad fuck? Nej! Hvad skete der der? En kræber. En creeper. Fuck, jeg havde creeper. De er bare så lort. Og alt ironet. Og du har min... Ej, nu har jeg ingen... Ej, jeg har ikke mere. Hvor fanden er du inde? Er du inde i Dagoskov? En Dagoskov? Kan du huske, hvor vi gik hen? Nogenlunde. Kan du finde ud af at teleportere? Ja. Og så skal jeg bare lige lave en map. Og det er snyd. Nej, der er en hakke. Den er næsten ødelagt. Ja, okay, den er stil. Jeg tror, ironet ligger dernede. Gør det? Prøv lige at kigge, om du har det. Men det er lige netop det, jeg ikke har. Du har det lige der. Ja, okay. Så har vi, så resten bare. Vi gider ikke på den igen. Der er iron. Ja, okay. Og det var heller ikke mig, der dræbte mig. hvor er du henne? Det var en kræber. Jeg kan huske det her sted. Det var her. 2 får. Hvor mange får? Jeg har 1 uld. Ja, så har jeg lige om lidt 2. Men din seng, den ligger det der? Nå nej, for jeg har. Nej, det har jeg ikke. Så gå ned og hent den. Så tror du, jeg kan overleve det her hop? Vi satser på dig. Ja, jeg vidste, jeg kunne det. Jeg var overhovedet ikke i tvivl. Jo, du var. Nej, jeg var overhovedet ikke i tvivl. Det der hul, så gik med den her. Nu er jeg... De er fredelige om dagen. Dumme spejder! Hvorfor skulle du også lige drikke mig? Hvorfor skulle du også lige drikke mig? Det var da ikke den, der gjorde det. Jeg mener, at dine venner skulle akkurat lige nakke mig. Dør nu! Hvor mange slag skal den her spejder have? Tja, prøv. Du får da spin af det. Jeg gider ikke at bruge tid på det. Hvorfor? Jeg skal lige have noget at spise. Hvorfor tager du så rådden kød? Det skader ikke. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Jeg dræber lige lidt. Hvad med, vi har et rådden kødlager? Har du fået nakket dit Ja, stop! Hvad er der, creeper? G, jeg kan se dig. Mand. Og jeg er her tæt på dig. Nogle gange så... Du skal bare blive der, hvor du er. Så nakker jeg lige nogle køer. Jeg fik en masse oak saplings. Krudt. Fik du krudt? Fra creeperen? Nej, den nåede eksplodere, men jeg flækkede den. Inden at den fik lammetid af mig. Det ligner, du har brug for noget mad. Nej, det har jeg ikke. Okay.
Hvor er du? Nej, bare bliv der, ellers så får du vel igen. Ja. Det er dig, der har faret vildt. Det er ikke mig. det var mig, der døde. Bare bliv der, hvor du er. Jeg kan ikke engang se ham. Jeg dræber lige den her gris. Der er godt nok mange dyr her. Måske er der en dyrespawner. 10 minutter. Jeg ved det. Ja, så gik videoen på det. Dumme kræber. Ja, vi fik da. Hvad fik vi overhovedet på den her video? Hej G. Må jeg få mine ting tilbage? Hvad skal du bruge dem til? Til at have dem. Okay, Mit kort. et blankt kort. Og hvad mere? Et sværd. En økse. Et sværd. En økse. En skovler. Og en hakke. Også en træhakke. Okay, hvad mangler du nu? En stenhakke. Det er den der er helt færdig. Det er det. Og så kullet, det deles jo bare. Ja, men også ironen. For halvdelen. Det var dig, der døde. Nej, jeg minede det hele, og jeg skal have det. Jeg har et sværd. Og du har en kotelet. Okay. Og jeg har et sværd. Nu vil lige, Mister Miyagi. Og jeg skal også hey, jeg skal også lige have, må jeg gerne låne noget træ? Så kan jeg lave en seng til dig. Du fik min. Og jeg skal også have et crafting table, og jeg lavede også en kiste. Hvordan går det, når man tager min seng? Ja. Ja, det er rigtigt nok, du tog dem. Okay, så kan det være, at vi lige kan nå at finde en eller anden skrive. Hvad med op på det her? Ja, vi skal desværre slutte af nu. Ja. Håber I kan lide videoen. Emil og Gustav på eventyr er desværre slut nu. Vi ses, fjolser. Vi ses på fredag. Ses!